Hvad laver man egentlig til jujutsu? Tja, nu skal du høre, hvad vores bedste forældre tror, vi laver. Ja, men det er sådan noget overdrevet hårdt, disciplineret noget. Hvad samfundet tror, vi laver. Men det er engang voldspsykopater. De slår nærmest hinanden ihjel. Hvad vores venner tror, vi laver. Det var totalt ninja. De laver det seriøste ninja-tricks. Hvad vores forældre tror, vi laver. Jamen, de finder den indre fred. Hvad vi tror, vi laver. Ja, vi lærer at slås, vi lærer at forsvare os selv, vi lærer det hele. Hvad børneholdet i virkeligheden laver. Ja. Ryujutsu. Mere end du tror. Nå, så det er det man laver til jujutsu.